Godmorgen alle sammen, og velkommen til vloggen. Jeg har lige været nede og købt morgenmad nede i online. To monster. Hvad har du at købe morgenmad? Ja, det har jeg faktisk. Er det unappropriate at vise, eller? Nej, det er fint nok. Okay. Nå, men ja, så du skal bare have smøger til morgenmad? Jamen, jeg har faktisk også noget rugbrød, du må også gerne smage, hvis... Nej, jeg skal bare have det her. Okay. Nå, men lad os begynde dagen. Så skal vi til at filme musikvideo snart. Om lidt, der skal vi op og hente maden, som vi har fået sponsorated for Bull. Så det er meget rart, så vi ikke skal bruge penge på det selv. Nå, men det skal vi op og hente her klokken 2, og jeg tror klokken er 1, så er der lige en time til. Men det er radio, så jeg skal vel ikke... Nej. Min vlog her er ikke sponsoreret af Bull, men musikvideoen er. Så yes. Bare lige så I ved det. Super. Så har vi, bygge det hele op her, hvordan det skal se ud. Så skal vi bare lige hente maven. Nå, nu er vi på vej op til Bull for at hente mad. Her er din fucking te, mand. Yes, så det skal vi ned og hente nu. Sponsorated by Bo. Jeg skal jo finde musikvideo nu, så jeg prøver at filme så meget som overhovedet kan behind the scenes, så kan vi se halv minut. Nu står vi lige og venter på, at man bliver færdig. Der er alligevel en del af, tror det er 10 burger, vi har købt, og 5 frites, så vi får sponsored. Så vi skal bare lige have det, det skal være med i musikvideoen og sådan noget. Så det er bare aftalen, der er blevet lavet der. Men det er fint nok, da jeg tror, der var for omkring 1000 kroner mad, så det... Så har vi fået hentet mad. Ja! Jeg tror, der er rigeligt der, og så en masse andet gejl og gøjl. Nu skal vi lige finde noget hap, og så skal vi så skal vi filme. Så er vi i gang. Greasy. Er stor? Ja. Større, stor. Færdig, man. Ja, jeg fik totalt hosteren på, så var jeg nødt til at knække mig. Så er vi færdige med at optage musikvideo, og nu vil jeg lige tjekke lidt det, så skal jeg mødes med Rasmus efter. Så er vi på vej ned for at spise nu. Jeg har lige ladt min computer og sådan nogle ting stå derop. Så skal vi lige over til Jørgen og mødes med Rasmus og ham og så spise. Men lad os komme det. Hej. Nå, vi er lige smuttet på, på flammen, før Rasmus kommer, fordi at den idiot, han har kørt for, så vi skal slet ikke op her. Oh, det er næste gang, eller hvad? Fordi han... Idioten, han vælger at køre ud meget for sent, og det er alt muligt. Nu går vi derind. Det er først. Hold da op. Men tak. Jeg har aldrig spist derinde, fordi de har ikke nogen overenskomst. De får ingen skid i løn. Nå. Så det er faktisk slavearbejde. Lige præcis. Nå, okay. Men det er stor cola, man får. Det er det godt nok. Det koster så også det. Jeg sidder bare, jeg koger. Nå, så kunne du være her, eller hvad? Goddag. Goddag. Så er der fatten af med mafyr. Så er der sovs og kronhjort for alle pengene, jo. Har du fået noget kænguru? Jeg har fået krondyr. Kronhjort? Ja, kronhjort. Så har vi spist første omgang. Så der er lidt mere, jo. Ja, Stanislav, jeg skal kraftedeme. Du har jo kraftedeme, at du er helt skinner på en knæ. Ja, jeg har skinner på en, jo. Jeg skal kraftedeme ud. Han du skal have noget fedt for kroppen. Ja, for fanden. Så er det lige en stille og rolig salatus. Salatus, nej det er avocado. Det er guacamole så. Ja. Så får man lige en lille anden omgang, og fyren her, han har jo bestilt... Creme brulé. Hvad er det en, der kan? Jeg hørte en tjener på vejen, så sagde jeg, kan jeg bestille noget, det ser du hos dig? Så sagde hun, det kan du tro, jeg kommer ned til dig nu. Så er der fandme creme brulé for alle pengene. Det er lækker. Der er rigtig en, der kan jo. Må jo ikke lade være. Smager den godt, eller hvad? Ja, totalt jo. Skal jeg censurere dig og sige sådan noget med, at alle er grimme, når de spiser? Jeg smager dig. Okay. Holder vi ind i siden motorvejen, og så bliver jeg nødt til at gå ud, og så i vejkanten, sådan, der er sådan en vej ned med brændenælder og sådan noget, jeg ved, at de kan se noget, så jeg bliver så sætte mig ned i vejkanten, så ikke nok med, at jeg bare begynder bare at skide og brække mig. Så er der brændhælder på min røv over det hele, så der var fucking masse. Plus,
at min tarm bare gør den simpelthen sådan næst. Thomas, så jeg begynder så at lægge mig sådan halvt op på vejen og har bare ondt. Og Thomas kommer ud og ved ikke, jeg taler bare nærmest det vildeste. Og han får ringet efter en ambulance. Jeg har det simpelthen så ondt, så jeg ligger der en halv time og bare skider. Jeg siger, at de skal gå væk nogle gange, fordi jeg så skal jeg ned og våde. Og det er virkelig sindssygt. Jeg har aldrig prøvet noget lignende. Jeg troede, jeg skulle dø. Ohoj, er det Morten Mønster eller hvad? Højskipper. Hvad er det for noget? Jeg er nomineret til en Sula Award i kategorien Årets Webstar. Så gå ind og stemme på mig. Stolt af at nominere. Ja, det er særligt. Jeg er glad for det. Vi ses, Jørgen, ikke? Vi ses, kom hel. Du tror, de er på min to. Ja, det gør ikke noget. Helvede. Det gør ikke noget for mig, jo. Du skal lige åbne deroppe. Okay, ja. Det er sådan en lejlighed, hvor man kommer. Det beholder jeg. Sigt det. Jeg skulle lige til at sige, at hvad du er det for kassen med, så står du bare skider for sindssygt. Ja, jeg, selvom man er en fin YouTuber, kan man jo godt skide jo. Ved du hvad, du skal klippe det der ud. Så kan du godt være fyldt med lort jo. Det er en naturlig ting. Ja, derfor beholder jeg det også. Og jeg husker stemme for helvede. Lige som vi venner jo. For helvede, vi slås. Vi slås jo, og tillykke med alt det. Jo tak, husk at stemme. Der ligger længe i beskrivelsen. Åh ja, 100, ja, hej. Så skal vi op til... Ja, farveler. Og blive og redigere noget video. Og så finde ud af, hvad vi gør derfra. Men nu skal vi lige op til Mathias og dem og ja, redigere, som jeg lige sagde jo. Og der er alligevel noget nogle dæk, der var på den cykelfyr der. Jeg skal bare have den her video op, så jeg kan løbe ned til toget nu, fordi den kører om 10 minutter. Åh, jeg håber, jeg kan nå det tog, for det er det sidste, der kører. Eller inden klokken, eller en lort igen klokken 2. Så jeg skal virkelig nå det tog der. Så nu skal den her bare op, og så skal jeg afsted. Okay, vi er sygt travlt. Vi skal nok nå det, vi skal nok nå toget, vi skal nok nå toget. Vi når det, vi når det, vi er ikke så travlt. Nej, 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 nej. Seriøst, billetmaskinen gad ikke at printe billet ud, men de var heldigvis, jeg tog et billede af det. Og så viste jeg det til kontrolløren her, hvor jeg var heldigvis flink nok. Så, fuck, jeg var lige ved at dø. Jeg var lige ved at tro, at jeg var død. Jeg er ikke noget med at skulle ind til klokken 2. Men jeg kom med alligevel. Kæft, det er dumt. Jeg kom lige i tanke om, at der nok er sådan en kæmpe tidsgab her i vloggen her, fra da jeg har spist og gået fra Jørgen, og så til nu, da jeg har fået redigeret. Men jeg har egentlig bare siddet og redigeret en video for Benjamin, der skulle op her kl. 12, og det var derfor, jeg havde psykotravlt. Hvis jeg skulle nå det sidste tog her inden klokken, ja, det der kørte 11:30 her, og så det næste tog blev først kørt kl. 2 i nat. Så ja, jeg har nået toget her, heldigvis, og så fik jeg lige lagt videoen op i toget. Og så når jeg kommer herop til Nyborg her, så skal jeg redigere en video mere, som skal op her en gang i nat. Men ja, ja, det skal jeg nok få noget. Det blev lidt sent i dag, før det blev lagt op, så jeg kunne redigere dem. Men nu er jeg i hvert fald kommet til Nyborg, så skal jeg op og redigere den næste video, den sidste for i dag. Og så skal jeg have en god nat søvn. Jeg har ikke sovet så skide meget de sidste par dage her. Men det rytmer det hele, man skal ind i dem, og det skal vi nok komme. Til jer, der ser med hver dag, har jeg nok lagt mærke til, at de seneste par vlogs, at de har ikke været så super lange. Jeg har prøvet at filme alt det, jeg nu har, egentlig har lavet. Men når man ikke laver så meget andet end at sidde og redigere, så er det sgu ikke så spændende. Og jeg gider ikke bare snakke. Jeg gider ikke bare bruge min video på bare at snakke, som jeg gør lige nu for eksempel. Men ja, sådan er det. Klokken den er 3 nu, eller den er lidt over 3. Jeg vil lægge videoen op nu her, så lige snart den er kommet op. Så vi er oppe i seng. Så tak fordi I så med, og så ses vi i morgen. Hej hej, vi ses i morgen. Hej hej.